er storkamp i den engelske Premier League, når Manchester United har besøg af Liverpool. En, ja, i hvert fald stor kamp To, store hold, men også i øjeblikket sådan med lidt forskellige form. Tilgang. Peter, hvordan ser du fra i, i kampen mellem United og Liverpool? de, plejer, jo at sætte sig sådan lidt ud over, hvad der er normalt de her kampe her. Hvem der er i bedst form og sådan noget, fordi det, det der, står så meget på spil. Det er et prestige derby. oppe i, i det nordvestlige England. Jeg læste i 442 her, det seneste nummer, at de havde taget det med som, som, som et af verdens aller, aller største derbys. Kun overgået af et, af et par stykker andre, Super Classico og, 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 og så, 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 ligger det sådan interessemæssigt deroppe. Og det siger lidt om, hvad det er, der står på spil i det her. Så, så jeg, jeg, tror måske, at man skal prøve at lade være med at kigge på, på holdenes deciderede form, og så se, gå ind og så sådan... Måske se, hvem, hvem, hvem har de, der kan gå ind og, og være afgørende for, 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 for sådan en, en kamp her. Der tror jeg, at Manchester United faktisk har flere, der kan være afgørende for, at det, det tipper over til dem. Så jeg tror, at Manchester United vil være mit bud på en favorit til den her kamp. Lad os lige prøve at se på brugerne på Forza Football. Det er jo to røde hold, der møder hinanden. Og der er altså 62 procent af brugerne, som har øh, klikket på, United øh, sejr i deres tro på kampen. Og så 33 procent, altså en tredjedel, der tror på Liverpool. Og per, det afspejler også meget godt, hvordan oddsfordelingen er. Altså Liverpool, eller undskyld, United som, som, favoritter. Ja. Præcis. United er relativt store favoritter her. Det er også omkring 1,80. Og så er der så spørgsmålet om, jo tættere vi kommer på kampen, så er det, hvad for en af de to fangrupperinger er størst? Fordi vi kan jo godt, altså det er jo, det, er jo, to af de klubber, der har flest, i England kalder man dem jo fodboldturister, men altså udlændinge, som, som, som holder med dem, må ikke også det er de to fanklubber i Danmark, som er, som er de største. Uh, men jeg vil sige, at jeg er enig med Peter, at de, de har de der X-faktor-spillere, dem har de hos United. Liverpool har desværre solgt ham, der havde X-faktoren. Mm -hmm. Peter, hvad, hvad har du set i, i, i de seneste uger for, for Manchester United, altså hvor de har Jamen, jeg har Hvis set... lige pludselig er komme op og med toppen. Ja, men jeg, har, jeg har set et, et Manchester United-hold, der bliver arbejdet godt med fra en, en manager, som, som, har sine idéer og som har måttet slås med, med selvfølgelig skader og øh, med, at, øh, at, han forholdsvis sent fik handlet sine sidste spillere. Øh, men, men, der er flere og flere ting, der er begyndt at falde på plads hos Manchester United. Øh. Og, øh, og så har de altså, altså de har de har spillere som de Maria. de har Rooney, de har Van Persie, som kan afgøre kampe. Vi har ikke set øh, altså på grund af også ikke skader og så videre, så, så vi har vi ikke set Falcao øh, være i den rolle nu. Men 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 han ligger der et eller andet sted, og det, det gør Liverpool's Sturridge jo også. Men, men ham har vi jo heller ikke set, fordi han har været ude med skader. Og, og, og det er jo sådan set den eneste, som, som, som kan være sådan rigtig afgørende for Liverpool, synes jeg. Coutinho, som kunne være god, hvis han har spillere, der, der løber omkring ham, altså som Suarez, som Sturridge. Han er ikke så god, når han ikke har det. Og, og derfor så synes jeg, at Liverpool er dalet i kvalitet, netop fordi, at det, de har manglet Suarez og Sturridge. Så jeg ser, jeg ser det formæssigt spillemæssigt øh, og x-faktormæssigt øh, over til Manchester United. Der er også en hjemmebane fordel der. Så der er meget, der, der, taler for, at det er, de, ja. det er, de, røde fra United, og ikke de røde fra, fra Liverpool, der, der skal løbe med den her. Og Peter, du siger, du var enig med, med, med Peter før også enig i den her? Ja, fuldstændig. Altså, Liverpool troede, at de havde købt en, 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 en spiller med x-faktor, Balotelli har bare... Altså, vi skal sammenligne reality shows, ikke? Altså, mm -hmm. hvor, hvor, Di Maria er sådan en, der kan vinde en X-faktor, så ligner Balotelli mere en, der, der kan vinde I'm a celebrity, get me out of here. <laughs> uh, der, der, er bare, der er bare noget, uh, at, at, at kurven for United, den synes at gå gradvist opad. Også fordi de har... Altså, det, det, er også muligt, at deres forsvar kan sejle rundt en gang imellem. Men tager vi de offensive strenge, der er de altså, der er de altså bedst hos, hos United. Men altså igen, det vil jeg bare sige, at, at jeg har set det her udgangspunkt før, hvor Manchester United har været, ude, øh, været favorit. Liverpool har også, det er lang tid siden godt nok. Men, men vi har haft sådan en fordeling før, hvor det er, at resultaterne så lige pludselig er blevet anderledes, fordi at det er netop det her. Det, det er en... Det er en det er lidt, altså det er tærskel selvfølgelig, men det er lidt en krig, de skal ud i her. Øh, det er ikke så meget en krig mere, som det var under Sir Alex Ferguson, fordi at han gjorde det til noget særligt hver evig eneste gang. Øh, men men, men der, er, der, der er stadigvæk, folk ved godt, hvad det her det drejer sig om. Så, øh, så, så det kan godt blive tæt, og det bliver måske nogle andre ting. Det bliver slagsmål osv., det bliver højintens, og, og så kan det måske falde ud til, til begge sider. Men nu tænker jeg også, hvis man kigger en, en god måneds tid tilbage, der var der var en kamp hvor United var på besøg hos Arsenal, hvor man måske havde lidt fidus til Arsenal på hjemmebane og, og sådan med, med formhånd. Der er det alligevel med med United, så altså, er det det som du siger yeah. de her store kampe her så. Så fjernes der sådan en masse elementer i ligningen? Ja, ja præcis. ikke? Fordi at, at, hvem spillede bedst i den kamp? Ikke? Det synes jeg faktisk, at Arsenal gjorde, og de spillede sig også frem til nogle chancer. De Gea står en god kamp, og så har de lige pludselig nogle folk, som, som, som kan afgøre det nede i den anden ende. Selvfølgelig har de lidt held med, med den ene scoring, men altså, da Wayne Rooney så kommer fri til sidst, så, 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 så sætter han den ind, og, og, så, og så vinder de en, en, en fin sejr der over Arsenal. Og det samme kunne måske godt ske mod Liverpool, ja. Så vi altså også fra os her i studiet på, at Manchester United vinder hjemmekampen mod Liverpool, præcis som brugerne fra Forza Football, og også som Piers kollega og rådsætterne inde hos Unibet siger, altså favoritværdigheden ligger hos Manchester United, når Liverpool kommer på besøg.